var kraftedeme utroligt, mand. Han tager den bare helt og aldrig nogensinde, når man fucking ringer til ham. Hvor er det fucking vildt. Hvor er det bare træls. Fuck sake, Malte. Fanden skal du være så besværlig hele tiden? Det er også bare utroligt. Var det nu spejderhøen, eller var det hjemme ham selv? Det kan jeg kraften ikke engang huske. Fucking biler, mand. Og fucking træls. Kraften med ikke tid til en skid. Det er det mindste, der løs hjemme med ham. Fucking vildt. Fuck sake med alle, mand. Fucking røven, mand. Fucking bastard. Så, nu skal vi rigtig hen på besøg med Malte, hva'? Så han ikke kan finde ud af at svare sin fucking telefon. Kraftedeme for voldsomt. Bare for fucking træls. Så ja. Hey Malte! Halløj! Vi skulle altså have været afsted for en time siden. Malte! Fuck sake. Jeg er jo kraftedeme lys, mand. Kraftedeme. Satans også. Nå, godt, jeg tog en lommelygte med dig. Hold da ferie, mand. Hvor er det utroligt. Fuck sake. Kraftedeme også typisk, at skulle tage sne nu, mand. Det er jo for træls. What the fuck? Det var der. Fucking hvad med det? Mens der står vinduet lidt på klemme. Kraftedeme mig beskidt. Kæft, han rydder kraftedeme ikke op ofte. What the fuck, Malte? Der er vel ikke andet for at gøre. Malte? Halløj, er du her? Vi skulle have været afsted for en time siden, mand. What the fuck? For fuck's sake, Malte. Malte! Halløj, er du hjemme? What the fuck? Altså, jeg ved godt, de spider, de kan være creepy nogle gange, men hold da fucking ferie. Ja, der er i hvert fald andre på besøg, ja. Malte! Hvis det her er en eller anden dum spøj, så er den altså ikke særlig morsom. What the fuck? Malte! What the fuck? Det er du altså fucking dårlig til det her. Wow, what the fuck? Malte? Malte? Halløj? What? Seriøst, Malte? What? What the fuck? Malte? Malte? What the fuck? Malte? Ikke fucking fedt længere det her. What the fuck? Malte? Vi skulle altså have været der for en time siden.
Malte? Hvad fuck er det for noget sygelig pis? What the fuck? What the fuck? Let them suffer. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Fuck. Oh my god. Nej. Fuck. What the fuck? Nej, det er løgn. Det sker bare kraftigt. Malte. Det er fucking løgn. Nej. Det sker bare ikke. Fuck. Det sker bare ikke det her. Nej. Fuck. Shit. Nej. Lad mig være. Nej. Lad mig være. Hvad fuck er du?